Hej så, jeg hedder Jesper, og det er mig, der har skrevet Karlas julejagt, den historie, som I er i gang med at læse op i skolen. Det er også mig, der har fundet på det her med kodehjulet, som Karla finder undervejs. Og i den her video, der vil jeg fortælle lidt, hvordan man kan bruge Karlas kodehjul til at knække den kode, som Karla hun finder i kirken. Det er selvfølgelig vigtigt, at I har lavet kodehjul allerede, så hvis I ikke har gjort det, så skal I starte der. Men nu går jeg ud fra, at I har lavet kodehjul, hvor I både har farvet med rødt og grønt, så det ligner Karlas kodehjul. Hvis vi nu tager en lidt lettere kode og øver os på, så har vi her en kode, der er skrevet med røde bogstaver. Og der står Q, O, S med rødt. Det vil sige, at vi skal finde et rødt Q. Og når man skal finde de røde bogstaver, så skal man altså kigge på den røde pil her, og så op i firkanten her, hvor der er bogstaver. Og der skal vi så finde bogstavet Q. Og det var der faktisk allerede. Når man så har fundet Q'et i den røde pil, så følger man pilen over, og så aflæser man faktisk bogstavet herover. Og det bogstav, det er et J. Så det vil sige, at det røde Q bliver altså til et J. Jeg skriver lige et J på sedlen for at huske det selv. Det næste bogstav var fra sedlen. Det var altså et rødt Å. Så jeg finder det røde Å i den røde pil ved at dreje på det øverste kodehjul. Og når jeg har gjort det, så aflæser jeg igen fra det røde Å i pilen over til bogstavet herover. Og herover står der så U. Så jeg skriver et U. Og endelig manglede jeg det røde S. Så jeg gør det samme igen. Jeg finder det røde S i pilen, følger pilen og aflæser, og der står L. Så nu har jeg altså brugt mit kodehjul til at bryde koden. Q, O, S bliver til J, U, L, altså jul. Man kan også prøve med et lidt sværere kode her. Og her, jamen, der kan I se, der står et, det er svært at se, men der står et grønt S, et rødt U og et grønt V. Hvis vi starter med det grønne S, så gør man faktisk det samme igen. Man kigger denne her gang i den grønne pil, og skal altså finde et S. Og så følger man det grønne S over til bogstavet her aflæser, og det bliver faktisk også til et S. Det samme gør jeg med det røde U i den røde pil. Og det bliver til bogstavet N. Og til sidst havde jeg altså et grønt V, som jeg skal finde. Det har jeg gjort her. Og så kan man se, så bliver det grønne V altså til et E herovre. Så jeg skriver et E. Grønt S, rødt U, grønt V bliver altså til S-N-E, sne. Så nu ved I, hvordan man bruger kodehjulet, når man skal bryde Karlas kode. Men man kan faktisk også selv lave sin egen kode, hvis man har lyst til det. Hvis man nu for eksempel skriver mor, M-O-R, jamen så skal man sådan set gå baglæns i kodehjulet. Det vil sige, at man starter med at finde M'et herude i kanten. Og når man har fundet M'et her, så kan man vælge, hvilken farve man vil bruge. Der kan man for eksempel vælge det røde bogstav her, så man så aflæser baglæns over i pilen, og så skriver man et rødt T. Og hvis jeg nu finder igen det næste bogstav i mor, det er et O. Så finder jeg O'et her. Og så kan vi vælge et
grønt bogstav hernede. Og hvis jeg aflæser her, så får jeg et grønt F. Og hvis jeg nu tager et endnu et grønt bogstav, så det sidste bogstav i mor, det er jo R. Og så aflæser jeg det, og det bliver til et grønt L. Så nu har jeg altså faktisk lavet min egen kode. I stedet for mor, så kunne jeg skrive rødt T, grønt F, grønt L. Og på den måde, så kan man altså lave sin egen lille julekode, som man kan sende til sin familie eller til hinanden i klassen. God fornøjelse med det, og jeg håber, I kan bryde Carlas kode, så hun kan finde skatten.